Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Freja YT med, og I må meget gerne abonnere til hans video. Han har 36 abonnenter, og I skal også huske at abonnere til mig, og subscribe og til ham. Men i dag så skal vi lære, hvad vil du helst? Ja, og det handler om, at vi tager 2, og så skal vi gøre det, så vi kan vælge en af imellem dem. Så jeg tænker bare, vi går i gang. Og du må gerne starte. Ja. Jeg er bange. Den første er... Det er din. Er det? Ingenting, så jeg bestemmer, om vi vil gøre noget eller ej. Ej! Det var en god. Og hvad er den anden? Spis kanel. Det er det, jeg gerne ville have, han skulle gøre. Nej, jeg sagde ingenting. Så de her 2 skal vi ud. Så. Jeg tænker bare at sætte dem. Det er din. Okay. Slik sokker. Altså slik en sok. Ej, Og hvad er den anden? det er også din. Stor den. Den har jeg også skrevet. Jeg slikker en sok. Jeg gider... Okay, fint. Det må jeg se. Det må jeg gøre. Din tur. Jeg håber, det bliver noget surt. Okay. Spis toiletpapir. Det var min. Ej, nej. Ja, jeg håber, det er en film. Jeg håber, det er min. Min er værre. Slik. Nej, drik dit arsfedt. Ja! Nej, det var også den, jeg skrev. Nej. Hvad var den anden? Spis toiletpapir. Ja! Drik dit arsfedt. Jeg spiser toiletpapir. Jeg kommer lige ud. Okay, guys. Jeg håber virkelig meget. Men skal du slutte eller ej? Det er ikke sådan et lille stykke. Okay, jeg går også til. Jeg håber så meget det. Må man slutte, Mohammed? Jeg tror ikke, man skal slutte, fordi så bliver det. Ups. Og jeg håber ikke, det er et lille stykke, kan man se det. Fint. Ja, det Okay, men så skal du slutte. Nej, jeg skal ikke slutte. Okay, fint. Toiletpapir. Okay. Min tur. Jeg tror, jeg håber, du får nogle dårlige. Okay. Det Det er min. Jeg ved, det er min. Jeg har fået den i sådan her. Hvad er det? Spis en ske fuld honning. Jeg elsker ikke honning, så det er godt, jeg ikke fik den. Ej, jeg vidste bare, du kunne lide. Det er en af dine. Drik vand fra toilettet. Ja! Jeg tager en skefuld honning. Og selvom jeg havde honning, men stadigvæk ikke godt lide honning med grød og det der. Og her er honning. Og en skefuld. En skefuld. Og jeg tror, det var en teskefuld. Her har jeg honning. Og her har jeg en ske. Kom nu. Du har bare med sådan Men jeg må gerne spise det. Nå, der står, at jeg skal spise det. Nej, hvis jeg kan smider jeg det her så ud. Det er mere. Hallo. Nej, stop. Nej. Ej. Og vent. Så meget skal jeg ikke spise. Stop, please lad være. Vær så god. Så kan I se. Freja. Jeg må gerne spytte det ud. Ja, du skal spise det. Hvor meget kamera skal jeg have det? Kom nu, 5 sekunder. Og prøv at sluge det. Kom, 3, 2, 1. 5 sekunder. Gå til det, smitte. Ja, jeg tror, hun kan stoppe efter det her. Jeg tror bare, at lukke honningen. Det smagte ulækkert. Okay, min tur. Jeg håber, jeg får nogle gode please. Jeg håber, du får sådan noget. Det var også den, jeg skrev. Slik bordet. Ja! Slik bordet, gulvet eller stolen. Okay, det er din. Jeg kan bare se det. Ja. Tis stille.
Sig til din mor og far. Sig til din mor. Og far, du ikke kan lide dem, og sige til sidst, det er en prank. Og hvad var den anden? Jeg slikker stolen. Den jeg har siddet på. Lad os lige se. Guys. Gør den nu. Au! For helvede, guys. Det er klamt. Nå, min tur. Jeg håber ikke, det er noget klamt. Jeg håber ikke, det er din. Hvad er det? Slik. Drik æg! Jeg tak, det var mig, der skrev den. Yeah. Ej, no. Idiot. Hvad har du skrevet? Ja. Spis en te fuld til. Nej, det er den, jeg har skrevet. Nej, guys. 4. Drik æg. Drik æg. Jeg tager en skefuld chili. Du mener bare spis chili, ikke? Jo, fordi vi har den her chili der. Hvad skal jeg nu? Nej, det er en stakke. Nej, det har jeg prøvet. Guys, jeg tager sådan en her. Nej, Mohammed, nej, jeg ved lige, hvad jeg mener. Skriv i kommentaren, om du skal tage den der eller den anden. Nej, det skal I ikke, guys. Jeg tager den her. Sådan der, den ser sådan her ud. Den er stak, jeg har prøvet det før. Mere. Okay, drik nu. Okay, drik nu. Hvor stinker. Ej, guys. Kom, bare gør det. Jeg skal nok drikke æg. Nej, du bestemmer du. Kom. Du har allerede fyldt den. Det stinker puha. Her er det kop. Stok lidt stærk, men ikke så stærk. Du har mælk i din mund. Bare lige der. Kom så, din tur. Sæt dem. Jeg vil gerne tage dem selv. Okay, please, Please, no ball, please. Okay, klar. Det er min. Spis din bussemand. Nej, det er min. Hvad tænkte du på? Spis din bussemand. Hvad laver jeg? Please. Jeg håber, det er noget dårligt. Spis stort eller et andet. Nej. Det har jeg ikke skrevet, nej. Drik vand. Den redder mig lige. Du har skrevet drik vand. Du får bare alt det godt. Det bedste nu. Du får tæv, jeg håber, jeg får noget godt. Okay. Det er dejligt med det vand. Det er min, jeg kan bare se det. Nej, det er din. Det er min. Jeg kan se det, tror jeg. Slik oven. Nej. Nej. Ved du, hvor mange bakterier der er på den? Jeg tror bare, jeg så Slå den anden en lussing. Det gør jeg. Jeg skal slå den. Nej, det er mig, der står. Slå den anden en lussing. Ja, det er mig, der slår. Nej, Mohammed, nej. Kom, kig. Den ramte mig. Jeg håber, jeg får en. Okay, så den første er... Det er din. Hvad laver jeg? Slik din mobil. Du skal ikke slikke min i hvert fald. Nej, det er din. Spis salt. Jeg elsker salt. Ej, jeg ved det. Her er salt. Men jeg skal ikke have meget. Nej. Det kan springe din ned. Okay. Det er ikke så meget mod. Det første her, guys. Jeg håber ikke, det er din. Kom så, guys. Giv det tæt. Spis citron. Ja, det var det er den, jeg har skrevet. Eller hvad? Nej, det var din. Jeg håber ikke, det er den samme. Drik mælk. Her. Det er også den, jeg skrev. Tak, guys. Tag en kop.
Okay, der er alligevel ikke særlig meget med. Nej, tag en kop. Ja, okay. Guys, der var ikke særlig meget at se. Ja, så. Så har hun drukket den væk. Det var dejligt. Okay, jeg håber, det er nogle gode. Der er 2 tilbage. Okay. Spis peber. Altså, det jeg skrev. Jeg vil ved med det der der. Jeg ved hvad den. Jeg tror, jeg ved hvad den er, hvis det er min. Please. Slik den andens tå. Hvad var den anden? Du skal slikke min tå. Nej, slik den andens tå. Du skal slikke min. Jamen, det var... Slik over. Nej, hvad var den Ja, anden? det var det samme som med lussingen. Nej, Så er det mig. fordi der stod, slå den anden en lussing. Du skal ikke slå mig en lussing. Hvad var den anden? Så er det dig, der skal slikke min tå. Nej, det er der, der skal slikke min tå. Og hvad Hvad var var den den anden? Det var, Hvad var den anden? hvor er den lige? Klar. Jeg tror, at den er. Så kan vi bare tage en, vi har haft, hvis vi ikke. Jo, jeg tror, det er den her. Jo, det her. Spis salt. Nej, den havde den. Var det ikke spis peber? Jo, peber. Spis peber. Peber. Jeg tager peberen. Jeg tager Ja, han peber. går, ja. Peber. Jeg håber ikke, der er peber. Jeg håber ikke, der er peber. Hvis det ikke er peber, så skal jeg gøre en ting. Jo, der er peber. Nej. Jo, men du skal gøre en af delene. Ja, heldigvis er der lidt peber tilbage. Her. Jeg kommer lige om lidt, guys. Jeg har sat noget. Ja, nej, det hele. Det smager faktisk godt sødt. Det smager rent faktisk godt. Ja, så er der ikke mere. Så kan min mor fylde det. Ja, der er mere i din hånd. Og klipper det af. Okay. Men husk at subscribe og abonnere til hans video og min video. Så hej.